Yes, så er det blevet tid til en ny film. I dag skal vi prøve at lege med den taxa-app, eller hvad den hedder, der hedder Bolt. Og se, hvordan den fungerer i Thailand. Jeg har aldrig prøvet den selv før, så nu skal vi på tur. Vi skal bare en tur ind til den lokale station her i byen, og så med tog til Bangkok. Men nu vil jeg lige prøve at bestille en taxa, så I kan lige komme over på telefonen og se, hvordan det foregår. Sådan, så er vi kommet hen, og her er min app, den åbner sig her. Klut. Og nu har den så fundet, hvor jeg er. Vi kan se, her er jeg ved den blå prik. Jeg er jo lidt nord for Bangkok, men nu skal vi hen til den lokale togstation. Der kan vi se, at der er en taxa på vej allerede. Der er den gule, det er en taxa, der kører, jeg kan booke. Der røg han, men nu prøver jeg lige igen. Nej, han er der endnu, så skal vi hen til Bambaen togstationen. Der, og han kan være ved mig om 12 minutter. Det koster 112 baht, det er cirka 22 kroner. Ham vælger jeg. Bum. Bekræft ordre, står der, så det prøver jeg også lige. Han kan være om 12 minutter. Nu venter vi på ham. Opretter forbindelse til chaufføren. Så er der forbindelse. Nu kan vi se, at han er på vej. Han ankommer om 11 minutter. Og vi kan se her på kortet, hvor han kører. Det er rigtig smart. Og der står, at det er en Toyota Arctis grøn og hans nummerplade. Og vi kan skrive beskeder til ham. Og det er kontant 112 baht. Ja, så nu er det bare at vente, og så kan han køre sig på togstationen. Det er da meget fedt, det her. Så kan jeg se, at han er på vej. Og det går jo fint. Der er jo kun 4 minutter til, at han kommer. Så, og undskyld baggrundsstøjen. Jeg står jo sammen med familien. Så 4 minutter til, at han ankommer. Det virker indtil videre rigtig godt, det her. Så skulle han være ham. Om 3 minutter. Nu er han i hvert fald inde i vores lille landsby. Så nu vil jeg lige hoppe over og filme, han kommer. Kom taxaen. Det er fandme service, og det passer med tiden. Så er vi ankommet til togstationen. Det var så en tur med Bolt taxa-appen. Det var virkelig en succes. Og det gør jeg helt sikkert igen. Man kan vælge forskellige typer biler. Der er nogen, der kommer jo nogle, ligesom nogle private og nogle luksusbiler. Men jeg tog lige den almindelige taxa her, da det var sammen med familien. Så jeg kan varmt anbefale at downloade appen og bruge den. Den er virkelig nem at installere og sådan noget. Og finde ud af. Så det er bare at give en gas. Bare med anbefaling, når du er her i Thailand. Så nu vil jeg prøve at købe en togbillet og videre til Bangkok og hygge mig med familien her i weekenden.